Sæt den på et skud. Bare sæt den på. Nej, helt på, så skyder du den, du har lyst. Nej. Eller filmer du det? Ja. Ja. Nej, du skal ikke sige noget, du skal bare gøre det. Okay. Vent lidt. I gang med det. I gider ikke den af, mand. Hvor svækker det ved? Vent lidt. Vent til jeg gang med at spille. Nå, det skal det. Vent, lad være med at skyde det fede. Hey. Bare tænd. Ja, okay, nu. Jamen, jeg kommer hjem og har helt 3 kvarter. Skør nu. Så ikke vind. Vi er Så heller jeg bruger om på 80%. Okay. Hvad? Jo, jeg kan. Så du bliver ikke mere for helvede. Jeg er lige nødt til at ske herovre. Det bliver mere. Ja, vi ses. Jeg ringer til den, når jeg er på vej hjem. Ja. Hvad sagde han? Det er nu motherfucker skyde det der. Den er hård. Nej, ikke hård. Du sagde selv, at ja. Så. Så er det godt, Så er du fast med 4 mod 4, ikke også? Du kan ikke få noget mærke nu. Jeg kan love dig for den, der giver nas. Jeg er syg ude, jeg ved det godt. Ja, det tror jeg. Bliver de bare mørke, dem der, mand? Er du også? Din er slemt, Claus. Ja, der var hul, mand. Så er der spil med din egen også, mand. Nat. Det flyver din sol.